en kæmpe stor hånd til den fabelagtige Morten Wigman. Folketingsvalg, det er et forfærdeligt fucking tidspunkt at være i live på. Det er jo ikke engang sådan, at det er pest eller kolera, vi stemmer imellem. Det er jo værre end det. Prøv at tænke over det. Der er jo aldrig nogensinde nogen, der har haft pest i 4 år, og så fik de kolera. Look at that state salvatory! I said, look at it! Look at it! Seriøst, jeg kan godt lide bryster, der ikke er lige store. Så kan man tage på dem med lukkede øjne, og så lade som om, de sidder på 2 forskellige kvinder. Miau! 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 Det er så skørt, vi skal have ligestilling alle steder i vores samfund. Men lige snart det kommer til sport, så er kvinder bare sådan, nej, så vil vi sgu hellere have nogle medaljer. Det er en syg verden, vi onanerer i.